God aften. Jeg tror godt, man lige kan se mig her. Klokken den er 10:08. Der er jo simpelthen priskrig på flæskesteg. Man kan få halv kilo flæskesteg for 5 kroner. Så hvis man kan få 2 kilo flæskesteg til 20 kroner, synes jeg lige, at jeg skulle ned og smide sådan en ned i fryseren. Jeg var ellers ved at skulle teste Netflix nu. Men jeg kunne også godt tænke mig at teste det her kamera. Teste det her kamera, hvordan det er udenfor om aftenen i mørk. Det har jeg gjort med det her. Det her er i hvert fald ikke godt i mørk. Det er sådan helt grumset, og hvis man filmer en gadelampe, så er det bare sådan en stor hvid klat. Se det der reklameskilt nede ved Lille. Det var bare sådan en stor gule klat. Man kunne ikke læse noget som helst på. Jeg tror, det her er meget bedre til at filme om natten. Så lad os gøre det. Så skal jeg finde det hele frem igen. Sko og bukser og trøje og muligt. Jeg har kun ét mundbind tilbage. Det må jeg altså ikke tabe. Det er nede i min taske her. Det skal være nede i min taske altid, fordi der er ikke lås. Der er ikke lås. Der er ikke lynlås i min jakke. Så du må ikke lægge i min jakke. Så jeg må simpelthen vente med at tage min mundbind på, når jeg er nede ved Lille. Så må jeg slukke kameraet og få mundbindet op på tasken. Sådan der. Så er det hele samlet her. Så vil jeg tage det på. Så kan vi starte med huen. Men skal vi slukke lyset her. Så jeg skal have min shorts af. Må lige vende kameraet. Må lige stille det her. Man må godt filme, at man skifter bukser til shorts og sådan noget. Det har jeg ikke lyst til at gøre. Jeg har jo underbukser i noget, jeg har ikke lyst til at filme mig selv i undertøj. Fordi sådan noget video bliver brugt til alt muligt andet på YouTube. Alt muligt stalker og hater, så alt muligt tosser. Ligesom YouTube-kvinder, som filmer sig selv i i undertøj og badetøj bliver også brugt til alt muligt andet. Så chikane og alt muligt. Så men nu er jeg snart så gammel, og nu er det snart lige meget, når jeg er snart 60. Når jeg er ved at være over 60 år gammel, så er jeg jo bare en ældre mand. Så er jeg jo bare en gammel mand. Med en krop, der er slidt og lidt slatten. Så man må bare, man må lære at leve med, hvordan man nu ser ud, når man bliver ældre der. Jeg tror, når man er 65-70 år, så tror jeg, man er mere ligeglad med, at man har bare mave, og man ved godt, det sådan slasker det hele der. Men det er måske også nemmere, når man er 65 år gammel, så man folk kan se, hvad der er bare en ældre og slatten mand. End man er 40 år gammel. Og der er så også mange mænd på over 60, der er pæne og slanke og sådan noget. Men det har de jo så været det meste af livet. Så er ikke nogen, der har gået lidt overvægt det meste af deres liv. Ja. Der er nogle mænd, der bare er tynde altid, som at de hverken dyrker motion eller noget som helst. Men de spiser så bare en de spiser bare så måske en lille smule mindre end deres krop, som har brug for. Derfor så tager de ikke på vægt, fordi de hele tiden spiser en lille smule for lidt. Nå,
Der er sådan nogle mænd, der er tynde. De kan nærmest spise bjergermad uden at tage på. Og så er der sådan nogle mænd, ja, det er også måske fordi, så de er også meget aktive. De er sådan som små mus, som aktive små mus. Der vimser rundt og laver en mulig små tynde mænd, der vimser rundt og arbejder og skal male. Og de brænder rundt som sådan en mus. Bare så bruger de jo en masse energi. De render jo manisk rundt der. Og skal ordne alt muligt og slæbe rundt på en måde. Yes, jeg tror det optager god video. Uden for det finder ud af. Jeg synes i hvert fald det optager godt video det kamera. Jeg tror at den drejede igen. Nej, det er den ikke, men der så er jeg hvide vinkel på, så når den vender sådan lidt den ene vej, så kommer jeg altså med et billede. Men lad os gøre det, jeg har lidt over 200 på min bankkonto. Så jeg vil godt bruge 20 kroner til en flæskesteg. Det er 2 kilo jo. Så 12 kroner til escalioler eller andet. Jeg gider ikke at tage flaske. Jeg har 2-3 flasker. Jeg gider ikke tage det med, fordi det er besværligt nok at gå ned og handle nu. Når man skal have mundbind også ved vinter, jeg skal have huer, jakker, handsker og en mulig crap på. Så jeg gider ikke at have flasker også nu. Så nu klokken er 8:15, så der er ikke sådan vildt mange mennesker på gaden. Jeg lukker i klokken 10. Jeg kan også godt have valgt en time. Det tænkte jeg på lige at gøre. Vent til klokken 9 og sådan noget, men så er jeg måske lige pludselig blevet så træt, at jeg ikke gider. Jeg har tabt mundbindet. Og, eller det er simpelthen, at det falder ind. Der er en hul i lommen her. Det er måske faldet ind i min jakke. Det ligger her. Der var jeg heldig, der er simpelthen hul i lommen her. De er faldet, det ligger der hele her, super godt. Det var jeg klar over, der er sådan en hul i jakkelommen her. Det kom helt ind. Så det er fint nok. Lad det bare være lige her for nu, ikke så? Yes, godt nok. Lad os komme afsted, inden jeg fortryder. Jeg har været ude og gå 2 timer i dag, så jeg er sådan lidt træt. Det blev en lang video. Jeg vil bare kalde den her video. Går til Netto mandag aften i mørke. Og tester videokamera for at købe 2 kilo flæskesteg, 20 kroner og slik. Et eller andet mærkeligt titel finder I ud af.